Dette er introduktionsvideo til opsætning af Gusbox Mini. Når du har afhentet saunaen og koblet den af bilen, så bruger du næsehjulet til at rette saunaen op, så den cirka i vatter. I nøgleboksen foran forfindes der nøgle både til saunaen og til værktøjskassen. Der finder du det redskab, du skal bruge til at køre støttebenene ned, samt vandkanden. Derefter justerer du alle støttebenene ned. Dette gøres hele vejen rundt, så den kommer til at stå stabilt. Når du har taget det sidste støtteben, er du sådan set klar til optænding. Der er et lille pejsesæt i forenden. Ved selve lågen af brændeovnen er der en lille bold, der skal løftes op. Husk, brændet skal helt ind bagerst og ligge inde i brændekammeret, og så er det bare at starte den op. Det tager cirka 3 kvarter til 1 time at få den op på 75-80 grader. Inde i saunaen forfindes der en lille skammel til at gå ud og ind. Forfindes 2 små reoler. Man kan eventuelt bruge dem til snacks og saftevand eller hvad der forfindes. De 2 bakker bruger vi mange gange til at putte vand i, så folk de får rene fusser, når de kravler ind i saunaen. Inde i saunaen der ligger gulvet op på bænken. På bagsiden af hver eneste gulvbræt er der nummereret, hvor det skal ligge. Og så er I sådan set klar til at lave jeres egen lille private saunagus.